100%, i hvert fald som menneske. Du får sygt mange bekendtskaber og gode venskaber i løbet af sådan et år. Der kommer sygt mange forskellige mennesker ind på sådan en skole. Når man er 120 elever samlet, så du udvikler dig virkelig meget som menneske og sådan får lov til at prøve at snakke med masser af forskellige mennesker, der kommer forskellige steder fra. Vi snakker på fodboldmæssigt. Fodboldmæssigt vil jeg sige, hvis du har klub ved siden af og sådan noget, så kommer du til at udvikle dig rigtig meget. Ja, det gør jeg i hvert fald sidste år. Ja, imødekomme, vær dig selv. Du behøver ikke at ændre dig så meget, bare fordi du starter et nyt sted og gerne vil imponere andre. Bare tag det lidt som det kommer, tror jeg. Min motivation den går meget på det der med at se en udvikling dag for dag. Og arbejde med den aldersgruppe, synes jeg er rigtig, rigtig spændende. Så mange har spillet fodbold i lidt tid, så kender ligesom basis, men også sådan, ligesom, at man kan tale på en lidt direkte måde, uden at man skal, altså at folk forstår det, både sådan positivt og negativt. Og så synes jeg bare, det er super fedt at komme ud på banen hver eneste morgen med alle de her drenge. Det synes jeg i den grad, den gør, sådan, både som spiller og også som træner. Jeg har jo spillet fodbold, siden jeg var 6 år. Og der har været perioder, hvor det har været sjovere end andre tidspunkter. Så jeg prøver virkelig sådan at være en træner, som jeg også, altså nogle af de trænere, jeg har haft, som jeg satte allermest pris på, der prøver jeg ligesom at være ligesom dem og måske at fjerne noget af det, der ikke har fungeret så godt for dem som mig. Altså, det kommer an på, hvilket hold du spiller på, men jeg vil sige, den var god sådan, til det niveau, du spillede på. Hvis du var på tredje hold, så var det god træning i forhold til det niveau, og hvis du var på første hold, så var det god træning. Men de træner i hvert fald også, udover fodboldmæssigt, så træner de også meget mentalt, hvilket det er en stor del af fodbold, så ja. Altså, jeg kan godt være ærlig at sige, at Bi var ikke min første prioritet. Det langt fra. Jeg søgte ind på masser af andre efterskoler, men var ret sent ude med min ansøgning. Og så til sidst så endte jeg bare på Bi, men jeg fortryder ingenting. Altså, jeg har elsket over på Bi utrolig meget, både lærer og fået gode venskaber og alt muligt. Når man hører, at de har været i Holland før og sådan noget, så tror jeg hellere, man vil til Holland end til Berlin. Men altså sådan, jeg føler, at en god linjetur, det er også de mennesker, man er sammen med. Altså jeg føler, at med de rette mennesker, så får du også en god tur. Det føler jeg, at vi havde en super god overgang, så turen var fin nok, men det kunne have været bedre. Altså jeg vil også sige, at i forhold til de andre har været i alle mulige andre steder, Tyrkiet var der ikke også noget? Tyrkiet og Paris og alt muligt. Og så vi var Berlin. Det var lidt nederen, men da vi kom derover, der var der sådan en pool og sådan noget. Det var helt fint. Ja, skituren var god. Skituren var rigtig god. Tror du, vi skal snakke? Det ved jeg ikke. Men den var meget. Så vil jeg sige træningsparathed, lysten og viljen til at lære noget nyt hver dag. Også på de dage, hvor man måske er lidt træt eller ikke har sovet så godt. Så det der med at være der og ligesom at træne, når vi træner. Og så kan man lave sjov og ballade på alle mulige andre tidspunkter. Så det helt træningsparathed, synes jeg er et nøgleord. 100%. I hvert fald på skituren, den skal I møde. Det er noget, man aldrig kommer til at glemme. Møde det hele. I hvert fald til sidst, når vejret også begynder at blive godt. Det er i hvert fald der, hvor man begynder at komme mere ud sammen, og man ikke lukker sig ind på værelserne. Men jeg føler, at vi har taget sygt mange gode minder med forbi, både inde på skolen, men også alle mulige ture ude for skolen. Om linjen? Det vil jeg sige, der er to ting, hvis jeg må sige to ting, der har stået klart for mig. Det var vores linjetur til Holland det første år, jeg var her. Det var en rigtig fed oplevelse, hvor vi også var inde og se en kamp i Tyskland. Og spillede nogle rigtig gode træningskampe og nogle rigtig gode hollandske hold. Og så da vi var til DM sidste år, var også en rigtig fed oplevelse. Både for trænerne og spillerne. Ja, fordi det er lidt svært at tage
fra Færøerne til Danmark og skulle snakke dansk hele dagen. Men jeg føler, at jeg lærer meget af det. Og også som spiller på banen, de spiller fodbold på en helt anden måde. Det er lidt alle tre. Så jeg synes, træneren er god, og så er det også træningen, der er ikke helt ligesom den var på Færøerne. Men ja, jeg er også lidt fællesskab og have det sjovt. Hvordan var den på Færøerne? Der var det lidt mere taktisk, at afleveringerne skulle sidde hele tiden, og man skulle spille dem på det rigtige ben hele tiden. Og her skal det mere gå hurtigt. Jeg vil blive en bedre spiller, og når jeg kommer hjem, vil jeg godt kunne sige, at det har været pengene værd, og det har været et sjovt år. Ja, altså det ville ikke være lige så sjovt at træne, hvis jeg ikke kendte nogen, eller hvis jeg ikke snakkede med nogen, når jeg var til træningerne. Så det vil jeg sige, det er godt at have et godt fællesskab til træningen. Ja, det gør jeg i hvert fald, når vi skal på skifag og til den der linjetur. Det glæder jeg mig faktisk meget til.